Yes! Så til endnu en dyst. Vi har lavet lidt regler i dag. Der er 6 forskellige felter med 6 forskellige tidligere. Og en tidlig størst. Kort langt, jeg kan ikke alle navne på, men den der, kan du nogen navn? Nej. Den der, den skulle være halvanden, den er helt sindssyg. Nummer 6, så man vil ikke slå 6'er, og man vil ikke slå 2'er. Så har vi en chocolate, det er nok den, man helst vil have, det er en 3'er. Og ellers så bliver man bare knippet for syg, den andre. Så den her, rammer du den, så får du 2 dråber i teske, og så skal de selvfølgelig bare nu i. Og rammer man, er der nogen 2, der slår en 6'er for eksempel, så deler man 6'eren. Og bare rulle der rigeligt. Så jeg ved ikke, hvem der er, der skal først. Nej, det skal jeg stadig. Så er der ja. Kom så 2 eller 6. Og det er nu 6'er! Ja, vi andre skal også lige slå, så vi ved, at vi er skadet. Så der er alt andet end 6-2. Nej! 6'er også. Fuck. Hvad skal du? Hvad slår du? 2. Ja, så drejer det bare sovsen. 2. Shit! Vi slår 6 alle sammen. Nå, jamen det er desværre sådan regler der. Så... Men det er så også den vildeste alle sammen. Det er sådan han dyr der. Ja, en million på den skulle vil. Det er fandme løg. Det bliver godt der. Hvad er chancen på valgfærdsholdet, tænker jeg? Og der er kerner nok, så der er ingen grund til lige at tjekke. Vi tager bare, hvor det ligger. Tag slet nej. Skal vi ikke have på? Bare i munden med det der. Og vi har lige en bonus. Jeg ved godt, det er ikke en masse guld, men der er nogen fra havnen, den der sidder længest, er lige 1.500 til lidt mælk til øjnene. Men skal vi springe ud i? 1, 2, 3. En sugelort. Du skal bare trykke det. Nu kan nok blive noget. Hold da kæft. Jeg tænker, at vi lige skal lave en kontra, lige slå igen. Nej, satan, nej. For jeg synes ikke, den er galt, den har lige nu. Jeg ved hvad, jeg slår fandme igen. Det er løg. Det er fandme rigtigt. Det gør jeg hedder med ikke. Jeg gider bare ikke, hvis jeg slår en 2. 5'er. Okay, der er sort kerner i. Hvad betyder det? Hold da kæft, nu begynder der brænde i. Ej, det er altså ikke galt, den her. Vi kan sagtens lige. Skal vi dele det der? Den kommer altså nu. Jeg tager lige en kvart af den her. Jeg tror, vi skal vente til den her chili-kaffe. Han siger, at du lige skal ro på. Er det en der kommer sådan en? Ja. Skal jeg lige den der stemme skærmer? Nej, ved du hvad, jeg tager sgu lige den ekstra. Ja. Nu skal jeg kæve, hva'? Hvor den kan jeg mærke øren, den her. Hvad fik det? Hvad gør han der? Jeg kan ikke kraft mig. Den er også god en gul. Skal du have? Nu skal jeg prøv at se savlen. Hey, ja. Når man gør for at lade nogle ovner. Jeg er også en menneske, alle sammen. Åh, det sker sgu let, synes jeg. Du skal kæve af. Ja. Du skal lige tættere herinde, ellers kan folk ikke se, du kæve, du er. Det er meget kæve af. Skal vi lige have et slag mere, eller hvad? Nej. Nu skal jeg sgu nok. Snart det begynder bare at komme ud. Var en god nat her? Du kan sagtens tage. Det var ikke helt bra, men det kan jeg altså ikke. Lige tage den der, ligesom jeg gjorde.
Nej. Jeg tror slet ikke, jeg venter. Du er bare hardcore, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad der sker der. Det synes jeg rigtig brænder. Tag den der. Min hum, der er fuldstændig ødelagt. Ja, det er godt nok. Jeg kan ikke mærke. Prøv at vide tunge, jeg kan ikke mærke. Det kan jeg godt. Ja, nu skete der et eller andet, det skal man ikke gøre. Og nu kunne mave, som man også kan være. Og måske lige smart i en part for hurtigt. Det er bare mundmand. Ja. Ja, altså det er Mika. Hvor er det noget, jeg finder? Jeg ved sgu ikke. Kan du lige tage sådan en der lidt her? Og tag den her, den var ikke så stærk. Jeg er ikke vide, faktisk. Jeg synes, den kommer nu. Det kan passe. Vi laver det. Fuck. Ja. Ja, man skal lade mig slutte på det. Slut på den, hvad bliver det? Nu skal jeg nok. Ja, sådan. Nej, det går godt. Jo, skal det lidt af det. Bare lige for at prøve det. Jeg skal bare kontrollere. Du skal være svingeren med. Hvad? Du skal være svingeren. Hold kæft, det er meget af. Ja, det er sygt. Jeg kan på snæs. Må du på snæs? Jo, så skal man rejse det. Ja, ned med den bunde. Må du tørre lidt? Ja. Så kan du også lige skal have den der. Så har vi spist lidt mere ekstra alle sammen. Ja. Skal du lige have lidt af også? Det var nok. Den er helt stærk på den anden måde, synes jeg. Ja, det er ikke med. Fuldstændig sindssygt. Vi har spist ekstra. For helvede. Martin, du er også... Jeg har sgu da spist den her ekstra. Ja, vi så det ikke. Okay. Jeg skal ikke sætte sig i svælge. Skal jeg på bred kylde? Går du kraftigt med? Godt, ned med. Det er lidt sådan noget, I egentlig foran. Den skrider først. Det Ja. var for mig på midte. Så tag lige den her. Ja, Du får bedre. jeg lider. Hold da. Jeg har sagt den der. Nu går jeg ned på den her, der hænger lige i halsen. Det tog jeg bare. Det føles som om der hænger i. Ej, nu er det også lidt der. Det er lidt mere sådan ud. Det er bare sådan noget her, ham der i junglen der foregår de der hænger. Tarzan. Hvem? Tarzan. Det er faktisk som om han hænger ved grøbel lige nu. Ej, du kan også lige tage lidt mere. Jeg synes, den er stærkere. Den anden... Tag lige den der. Det kan ikke passe, den der. Det er... Du må lige tage den der. Jeg gør det sådan her, så. Ja, gør det. Ja, bare den i halsen der, du ikke. Skal vi op til det andet? Jeg siger, man går lige ned i strømmen. Og det var den, vi troede var mildest, faktisk. Jeg er stærk på den. Ja, det går, jeg går lige ned i strømmen, og jeg hører ham der hænger i halsen. Drømmen. Nå. Ja. Allan Simonsen, du er en bus. Ja. Nå, nu er det vist på tid til, Claus. Du ringer, så vi lige kan få en battle. Nu er der mange tre forskellige. Kom nu i gang til, Claus. Ja.
Nej. Ja, det lukker godt. Jeg tænker lige, om vi skal have sådan en råb der, for det er sovs. Nej. Skal vi ikke det? Nej. Skal vi ikke det? Jeg synes, at vi går i røven. Ja. Hvad? Jeg synes sgu det værste med strøben og drøben der. Så knækker den bedre sig. Nej. Skal vi have en mere? Nej. Lige før vi skal smage alle tre. Alle sammen. Ja. Kun den sovsen. Ja, du må i mangler den her en gul, eller to. Så mangler det en gul, så er det fisk sammen for mig. Nej, det gør jeg sådan ikke. Jo. Nej. Prøv at stikke fingeren næsten. Næsten. Nej, nej. Næsten. Ja, hvor gør det? Hvor er det? Nej, så kraftigt. Min mave, den er bare... Jeg synes, at jeg skal skide. Er du? Bad to the bone. Han har sådan helt blister i munden. Den første, den angriber bare... Tunge, synes Og jeg. den der, den går i... Stryk, den her, det er bare sådan en, hvor man tænker, hold da kæft, du er 18 år igen. Og det kunne du godt tænke dig. Ja. Ja, det er rigtigt. Var det her ikke også egentlig? Ja, vi mangler den her, P2. Så skal der være en anden, så er der en anden med. Ja. Ja, hvad sker nu? Ja, det kommer over fra helvede. Jeg tror, den bedre på tråden. Hold da kæft. Det er sådan lidt mave, det. Det er sådan noget... Han sidder og gemmer sig. Han er i... Selvfølgelig. Det er bare min mave, der er fuldstændig fuck. Du spiller det? Det er fuldstændig. Den er rejst. Ja, nej. Jeg ved godt, det går også godt. Men nu er jeg også i den, så vi er på samme vilkår, synes jeg. Jamen, det er jo stadig lidt unfair i en foran. I er hardcore. Du er veltrænet, nu det er oppe. Ja, så er det bare. Jo. Det er den der, det er den med kernerne. Vi skal ikke have den der. Kerner? Det er det, som bunden er. Sådan der. Hun har ikke et nok. Jo, han gør også. Nej, Jo, det gør det. Ja, det gør det. Jeg er bare Rigtigt? Ja, det er der husk nu. Sådan. Den er også god, ham her. Den var en maui. Og ryst det. I got the fevers like a motherfucker. Vi vil teste noget. Jeg ved noget, jeg siger. Nu er ikke prøve, hvis du gør. Må ikke? Nej. Så hvis det står til mig, så smager vi den chili sauce. Sker der noget? Det kommer ikke af. Fuck det, der er det giver den mave. Det laver den helt næppe på mig. Jeg tror ikke, du skal se. Nej, jeg tror måske, vi skal holde det her. Ja, det var også en af Min mave, den er... Du vil ikke have en gul der? Nej, det er en rød. Nej, den hjælper. Hvad? Ikke lige nok. Her er min mause. Jeg tror, jeg ved ikke, hvorfor jeg føler, det her det bliver den bedste langkål, jeg har haft en møg lugt i. Det kommer ud og røv på det i. Ja, min mave er helt eller Det er det. fuldstændig. Jeg ved ikke, hvordan der er han ansigt, men jeg tror, det er noget, der har sket. En ansigt. Ellers han har været lidt langt oppe i tarmen. Det ved jeg. Det mærker også nogle mylder det. Det er på vej ud af røven. Ja, det er ikke rart. Der sker noget. Der er myrerne i røven nu. Jeg er nok ved at ryge. Så var gerne noget i maven snakke. Skal vi lige have den til så? Vi tager en våben altså. En dråbe. Og hvis vi gør det, så vi aldrig gør sådan her igen. Så har vi skal knippe alt på en gang. Jeg har været blister af pumpen. Det er tungt i gaden. Har I blister i gaden? Ja. Ja. Er vi tabt? Ja, kæft, det var. Fucker! Jeg har da været på ned. Ja, det gør det. Det går en anden vej. Du vil have den chili sauce lige for toftet. Eller så er den gul her. Fuck det chili der. Jeg snuder voksen med. Det er jo vildt, altså. Det kender vi. Ja, det skal vi nok svare. Så hvad? En dråbe, en dråbe. 7 millioner skulle vi løse.
Tager du? Stupid. Tager du? Hot sauce. Skal jeg betale det? Var det vildt, det der? Nu kommer så Ej, det er sygt, det der. Den skal jeg lige prøve. Den er faktisk rigtig god, det som skal jeg have ikke mere af dem, eller hvad? Hold da kæft. Ej, det skal du sgu prøve. Nej. Jo. Nej. Ej. Kommer helt op. Ja, 15 minutter. Han på 15 minutter. Du er sagtens der. Jeg er fint. Den er ikke værd end de andre, eller Nej, hvad? jeg ved ikke, hvad der sker der. Jeg kan ikke mærke mig. Mm. Er det det, du så har brugt over til, Claus? Så hæver man ikke igen. Ja, jeg kan ikke mærke mig. Jeg tror, det er fordi, jeg er så meget følelsesløs. Nå, ja, 15 år, det er lang tid til at vi slutter af nu. Men ender nu med, at jeg lægger krammer på grund af den her, så starter vi, så laver vi en ny film. Men indtil videre, så ring til Chili Claus og siger, at jeg skal komme og knæppe ham. Ses.